mosaikhakning. De to her, samme mønster, men jeg har byttet om på farverne, så man tydeligt kan se, hvad der sker, alt efter hvilke farve vi har som farve 1, og hvilke farve vi har som farve 2. Det skal man lige være opmærksom på, når man vil give sig ud i det her. Arbejder med en farve ad gangen, så det er forholdsvis enkelt at holde styr på, og får nogle rigtig flotte mønstre ud af det. Vi bruger sådan et diagram. Her der er det et diagram til et tørklæde, et sjal. Og som I kan se, så har jeg herude sat rækkenummerne og givet dem henholdsvis ingen farve og en lille smule farve, så vi får motivet tegnet ind her hele vejen op. Krydserne, det er der, hvor der sker noget. Og når vi når et kryds, så skal vi arbejde i den foregående række, der har samme farve. Så vi ser række 7, den har her ikke nogen farve. Så der er et kryds, så skal vi ned og arbejde i række 5, som heller ikke har nogen farve. Og som sagt, vi arbejder kun med én farve ad gangen. Så altså krydset arbejder i den foregående række af samme farve. Der er så nogle små hakker her, det er fordi vi skal have udtagning, og det viser jeg også lige, hvordan vi kan gøre i det her sjal her, sådan så at vi får en pæn kant herude også. Jeg har valgt at lade 2 stå herude, sådan så jeg ikke skal arbejde helt ud i kanten, men lige får 2 rækker til kant. Det er det samme, jeg har gjort her. Jeg har lige 2 stolper stående her, sådan så at jeg har lidt at holde i, når jeg skal til at arbejde ned i den der foregående række af samme farve. Så der er der et kryds på min tegning, og så arbejder jeg i den foregående række af samme farve. Der er der et kryds på min tegning, og arbejder i den foregående række af samme farve. Så det vil jeg lige vise jer. Jeg har valgt en grå og en blå, og den grå, det er så den, der ikke har nogen farve på min tegning, og den blå, det er så den, der er farvet på tegningen. Og det, som sagt, det vælger man jo helt selv. Når jeg laver det her, så har vi jo ikke så meget på vejeren, og så kan den godt være lidt træls. Så gør jeg lige sådan med fingrene, og så holder jeg sådan der. Så har jeg lidt mere styr på min vejer, og så larmer den ikke sådan. Det er samtidig lidt træls at sidde og høre på. Jeg kigger kun på den række, jeg arbejder på. Så jeg har lige til her tilfælde med blyant. Det er række 1, og der skal være 3. Nu skal vi have slået de her 3 luftmasker op. Så 1, 2, 3. Jeg vender dem altid om og går i de bobler, jeg har der på bagsiden. Så får jeg en kædekant for neden. Når det kun er 3, så ses det måske ikke så meget. Men er det en større opslagning, så bliver det tydeligt, at vi får en pæn kædekant for neden. Og så skal vi tilbage første gang gennem 1, resten af vejen gennem 2. Der er kun 3 på her. Og vi skal skifte farve. Den sidste på tilbagerækken tæller altid som nummer 1 på næste fremrække. Og den næste fremrække, den er blå. Så skifter jeg altså farve nu. Fordi, kan vi se, den sidste på tilbagerækken tæller som nummer 1 på næste fremrække. Så det der, det er nummer 1, og nu skal jeg se række 2, der sker ikke noget. Men vi skal tage en
ud. Så 1, 2. Når vi kun har kanten tilbage, så går jeg ned mellem den sidste, jeg er samlet op i, og kantmasken. I det mellemrum, der går jeg lige ned og tager den her op. Sådan. Og så kanten. 4. Tilbage. Gennem 1. Slå om. Gennem 2. Slå om. Gennem 2. Så nu er vi hen igen. Igen den sidste på tilbagerækken tæller som nummer 1 på næste fremrække. Derfor skifter jeg til grå nu. Sådan. Og række 3. Der sker heller ikke andet end udtagning. Så 1, 2, 3. Igen, nu er jeg ved den sidste. Inden kanten, som mellemrummet mellem den sidste og kanten, ind i der. Slå om, træk igennem, og så kanten. Det er ikke forkert at gå i der, men jeg går lige under begge to her, så får jeg en kant, altså en kædekant herude, og det synes jeg faktisk er pænt. Så slå om der. Tilbage, slå om gennem 1, resten af vejen, slå om gennem 2. Driller lidt sådan der, så når vi hen igen. Og skifter farve. Jeg lægger lige den der til siden, hæver til siden, og så tager jeg den farve, jeg skal arbejde med op, så bliver den lige låst på bagsiden. Det er bare fordi det er pænt, hvis jeg gør det på den måde kontinuerligt, så bliver det også jævnt og fint at se på bagsiden. Række 4. Udtagning. 1, 2, 3, 4, udtagning, 5, kanten, 6. Og tilbage igen. Ud til siden. Frem med den, jeg skal arbejde med. Ups. Række 5. Der sker kun udtagning stadigvæk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Til siden med den. Og den blå op. Række 6. Udtagning. Udtagning. Kant. Slå om. Gennem 1. Slå op gennem 2. Gennem 2. Gennem 2. Den blå til side. Og den grå op. Så snor det lidt, så må vi lige snor op her. Så. Række 7. Der kommer så de første krydser.
Og det første kryds er 1, 2, 3 inden, og det andet kryds ligger 5 inden. Så 1, 2. Og så er det, at krydset betyder, at vi skal arbejde i den foregående af samme farve. Så vi skal ned i den række der, den grå række. Og vi har den forreste stolpe der, og vi har en lille bitte bid af den bagerste stolpe der. Så dem tager jeg begge to med, både den bagerste og den forreste. Og får min nål ind sådan der. Slår om, tager igennem, og så slår jeg lige om en gang mere, og trækker igennem. Så kommer den op på højde med den række vi er i. Og så skulle vi have en enkelt og et kryds mere. Så en enkelt, og så et kryds mere, altså igen ned i den foregående række af samme farve. Den bagerste stolpe og den forreste stolpe ind der. Slå om, træk igennem, slå om og igennem. Så er den løftet med op. Og så rækken ud. Der er 4 felter tilbage. 1, 2, udtagningen, 3, kanten, 4. Tilbagerækkerne er hele tiden helt almindelig tilbagerække, så slå om, gennem 1, resten af vejen slå om, og gennem 2. Skifter lige herude på den sidste. Næste række 8. 3 inden er der et kryds, og så er der udtagningen tilbage på resten af den række. 1, 2, 3. Den bagerste stolpe og den forreste i foregående række af samme farve. Slå om, gennem 1, slå om og 1, sådan der, og rækken ud med udtagningen ude i venstre side. Sådan. Så allerede nu kan vi se, at vi får den der fine linje op, og så har vi lige lidt motiv der. Prøv at fortsætte lidt mere. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Række 9. 2 ind, og så 3 krydser med 1 i mellemrum. 1, 2, og så bliver 3 krydser med 1 mellemrum. Altså den bagerste stolpe, den forreste stolpe. Slå op og igennem, og slå op og igennem. Og så skulle den have 1 i mellemrum. Og så skulle vi have 1 til. Og et mellemrum. Og 1 til. Og så rækken ud med udtagning i venstre side. Jo. Derud, sådan. En lille tilbagerække.
slå op gennem 1, resten af vejen, slå op gennem 2. Nu har jeg valgt at have 2 tråde her, og en forholdsvis tyk nål, en 7'er, fordi det bliver lidt nemmere at se, hvad det er, jeg laver. Så igen den grå side op med den blå, og så kom vi til række 10. 1, 2, 3, 4, 5. Ved nummer 6 skal vi gøre noget igen. Så den sidste på tilbagerækken tæller som nummer 1 på næste fremrække, så 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nummer 6. Ned i den foregående række af samme farve. Kom ind under både den bagerste og det forreste stolpeben. Slå om. Vi forlænger den en gang og rækken ud. Udtagning. Og slå om. Så tilbage igen, slå om gennem 1. Slå om gennem 2. Slå om gennem 2. Og hvad er det smart at have tingene liggende lidt anderledes foran sig, når man arbejder med det. Men det er for, at I kan se, hvad det egentlig er, jeg har gang i her. Ellers vil jeg nok ikke holde mit arbejde lige oven på mit papir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det er række 11. Når jeg lægger den på den måde her, så det for ikke at forvirre mig selv over, hvad der skal ske fremadrettet. Men sådan, så jeg kun kan se, hvad er det, jeg har lavet, altså her, og hvad er det, jeg skal lave nu. Sådan så, at jeg ikke forvirrer mig selv med alle de krydser og prøve at gennemskue mønstret. Så bliver det altså lidt mindre, især hvis det er mønstre med lidt flere krydser og ikke så jævnt fordelt som de krydser, der er her. Så det er så det er 4 krydser med 1 mellemrum. Vi starter med 2, og så kommer de krydser der med 1 mellemrum, og så en udtagning ud i siden der. Så der. Ind igennem. Slå om. Træk igennem. Slå om. Og træk igennem. Og så der uden kryds. Så der med kryds igen. Ned. Fang den med op. En uden kryds. En med kryds. Hvor mange var det? Det var 1, 2, 3. Vi skulle have 4 med krydser. Sådan der. Sådan. Og så rækken ud. Med udtagningen. Hvis nu der er pude, hvor man laver, eller altså noget, der har rette kanter, så skal vi selvfølgelig ikke have den der udtagning ude i kanten. Men det er fordi, det her skal blive til et sjal, og så må vi jo lave den udtagning. Tilbage igen. Jeg prøver lige at lave et par rækker mere, så man kan se, hvordan mønstret virkelig kommer til at træde frem.
kunne selvfølgelig godt have lagt lidt hyggemusik på den her video, men det er jeg simpelthen ikke lært endnu. Så I får det med urets tikken i stedet for, og så kan jeg jo prøve at sige lidt til jer indimellem. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Der. Jeg ser, nu skal der lige en lille smule andet. Det skal være 2, og så et kryds og 3 mellemrum, og så 3 med 1 mellemrum og kanten ud. To. Og så var der et mellemrum på 3. Og så skulle vi have 3 krydser. Med et mellemrum. Så det var et kryds. 2 kryds. 3 kryds. Og tilbage. Kommer lidt langt hen i det kryds der. Det er stort set underordnet, hvilket type garn man vælger. Det man skal være opmærksom på er at få en hakkenål, der er stor nok. Når jeg kigger på banderolerne, så tjekker jeg, hvad er det for en strikkepind, de anbefaler, og så går jeg minimum 2 op med min hakkenål, og lige præcis til den her, altså mosaikhakken, hvor jeg gerne havde 2,5-3 op, fordi det bliver en lille smule tæt, og hvis nålen bliver for lille, så bliver det simpelthen meget, meget stift. Så vil det især være interiør, altså puder, dækservietter og sådan noget. Det vil være godt til, hvis det skal være beklædning, så skal man altså op i nålestørrelse, for at man får noget, som er bare en lille smule blødt. Så overvej, hvad er det, I vil bruge jeres hakkede ting til. Er det interiør? Er det overtøj? Er det sådan almindelig beklædning? Bløde tørklæder eller sådan lidt mere faste sjal overtøjs ting? Det afgør altså, hvilken nål man skal bruge. For man kan godt bruge det samme garn, men med forskellige nålestørrelser, så får man et forskelligt materiale, forskellig tæthed på det færdige produkt, og altså også forskellige måder, man kan bruge sit arbejde på.
kommer mønstret pænt frem her. Og ja, så er det egentlig bare derudaf efter diagrammet, eller måske selv tegne nogle diagrammer. Det der bliver vigtigt, når vi laver de lodrette ting, er, at det skal være et ulige antal, der ligger her. Der 1, 2, så på 3'eren, og på 5'eren, og på 7'eren. Så hvis der var en 8'er, så ville vi ikke kunne trække ned. Det skal altså være, i højderne skal det være et uligt antal. Altså 1, 3, 5, 7, 9 og så fremdeles. Ellers så kan vi ikke lave de her fine linjer her. Men rigtig god fornøjelse.